Hej og velkommen til Spørg Kasper. Nu har jeg rundt, det her det er ikke min 9000 sub special, men det er bare en lille giveaway, jeg vil lave på grund af, at jeg synes, det er så fedt, at I gider at subscribe til mig og sådan noget. Så jeg har været nede i Fedt og BR og købe sådan en noget Angry Bird. Det tænker jeg nok, at der er nogen af jer, der godt kunne lide. Så I behøver ikke at være subscribet for at være med i min i den her giveaway, men I skal bare skrive en kommentar, hvor I skriver hej. Ja, skriv hej ned i kommentaren. Så får I ja, så er I direkte med. I behøver ikke andet end bare skrive hej. Jeg slutter giveawayen om en uge, der slutter jeg giveawayen. Så husk at skrive hej, og så, yes. Jeg håber, I vil være med. Det er sådan en, jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg købte den bare, fordi at det var Angry Birds. Men husk at skrive hej, hvis I vil være med dernede. Og husk, I kan også stille udfordringer og spørgsmål og sådan noget hernede. Og så kan I abonnere lige heroppe, hvis I har lyst til det. Hej!